Hej, 13V specialisering dagtilbud. For jer, der ikke kender mig, jeg hedder Frederik, jeg underviser til daglig i Slagelse. Jeg har et godt tilbud til jer. Jeg er nemlig blevet kontaktet af dagplejen i Slagelse Kommune, om jeg kan skaffe nogle studerende, som vil være med til at lave et eller andet til dagplejens dag, som er onsdag den 11. maj fra kl. 9 til 11 i Slagelse, Korsør og Skælskør. Punktum. Det, der er brug for, det er nogle studerende, som i små grupper laver en eller anden form for aktivitet, eller et eller andet, man finder på, som de forskellige dagplejemødre kan tage deres dagplejebørn med hen og se, eller opleve. For eksempel 20 minutters sangleje, som man så gentager et par gange i løbet af formiddagen, og så er man færdig med det. Der er helt frie rammer. Det eneste, der er stillet som krav, det er sådan set tid og sted. At man selv finder på, hvad aktiviteten er, og at man melder tilbage til mig meget, meget hurtigt. I sender mig en e-mail i løbet af i dag, tirsdag, så jeg har den senest onsdag morgen, fordi jeg skal formidle det videre. Om I har lyst til at være med, og om I har lyst til at være med i Slagelse, eller i Korsør, eller Skælskør. Det er helt enkelt et lille projekt, I laver. Nogle lege, noget underholdning, man gerne spille et lille skuespil for dem, hvis det er det, I har lyst til. Det styrer I helt selv. Jeg har bare brug for at vide, om der er nogen, der har lyst til at være med. Og det håber jeg har, fordi jeg har lovet hende fra dagplejen, at jeg godt kan komme med nogle studerende. Og jeg har selv nogle studerende, som skal til eksamen i samme uge, så der har I nok lidt bedre tid. Jeg håber, at I vender tilbage. I behøver ikke have en endelig plan i løbet af dagen. I skal bare sige, at I har lyst til at være med. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Mange tak.